Så er der laks. Hvor er du henne? Nå, okay. Jamen, så er det lige meget. Nå, men jeg går med en rimelig stor laks op landevejsen. Hva? Nej, jeg er lige startet næsten. Ja, den har været der fri af vand og faldet. Den var rimelig stor. Nej, det tror jeg ikke. Så. Ja, ja. Nå, men det var bare lige, hvis du lige var i nærheden. Nej, men det er så klart. Det var bare lige, hvis du lige var i nærheden. Ja, jamen det er ikke andet for. Det er godt. Hej.